Jamen, jeg synes, at den arbejdstidsaftale, der er indgået, er helt rigtig. Helt rigtig. Helt rigtig. Helt rigtig. Den gør op med noget af alt det her timetænderi. Helt rigtigt. Næsten et 12-tal. Vi vil indbyde til et reelt partnerskab, hvor vi diskuterer nogle overordnede mål, men hvordan det udvikles og udfoldes, det skal være sammen med lærerne. Sammen med lærerne. Vi skal finde fælles fodslag. Vi skal finde fælles fodslag, fordi vi kan ikke have, at hver gang der kommer et regeringsskifte, så går folkeskolen ene retning, så går den i fuldstændig den modsatte retning. Åben dialog, man lytter til hinanden, og der er nogle retninger, som man så kan udvikle nedenunder. Det tror jeg faktisk også kan lade sig gøre. Det vigtigste for, at det kan lykkes, er selvfølgelig skolens lærere. I er skolens hjerte.